Det er mandag, og du ved, hvad det betyder. Det betyder, at vi skal sætte en ny verdensrekord. Vi vil nemlig simpelthen så gerne i den skide Guinness rekordbog. Vi vil bare gerne i den med en verdensrekord. Og hvordan sætter vi en verdensrekord? Ja, ved at slå en verdensrekord. Simpelthen, enkelt, lige til. Hørt, nyheder, aviser, alt. Jeg råber bare for at råbe. Men nu skal vi forsøge at slå en kanon verdensrekord. Og til at hjælpe mig med det, der skal jeg fat i en gæst, som er i stand til at slå en verdensrekord. Mine damer og herrer, her kommer Lars Pejsekammer. Lars Pejsekammer, velkommen til. Tak skal du have. Hvad er det, du vil? Jeg vil slå en verdensrekord. Fint med mig. Lad os kaste os direkte ud i det. Hvad skal du? Jeg vil slå en allerede eksisterende verdensrekord. Okidoki! Det lyder spændende. Hvordan? Jeg vil lige Guinness rekordbog. Yep, okay, super. Hvordan skal det ske? Med at kvæle en kattemis. Ved at kvæle en kattemis? Skal du gøre det? Ved at kvæle en kattemis med de bare hænder. Er det så noget, der skal foregå på tid? Nej, det skal være grundigt. Okay. Men hvor i består rekorden, tror jeg nok, vi er nogle stykker, der spørger. Jeg vil løbe New York Marathon samtidig med, at jeg kvæler en kattemis. Okay, hvor hørte du det først? Her på mandrilaftalen. Altså et rekordforsøg, 42,3 km med begge hænder fastklemt om halsen på en kat. En kattemis. Yep. Mægtigt, men det lyder godt. Jeg finder selv ud. Ja, tak for det. New York Marathon.